Mit navn er Martin Vigild, og jeg laver den her video som en del af kurset Fysisk Undervisningsforsøg, som foregår på Københavns Universitet i 3. blok, februar 2026. Videoen her er skudt med henblik på undervisningen på fysik C-niveau, og jeg tænker især på min klasse 1. E, som jeg har for øjeblikket på Solrød Gymnasium. Titlen er Om massefylde, eller hvad sker der, når man er på fisketur og taber sine drikkevarer ud over båden og ned i en sø, og de synker til bunds. For at snakke om det, så er det relevant at snakke om, hvad er massefylde? Hvad betyder massefylde? Massefylde, det er et sammensat ord, og det består af de to ord masse og fylde. Sluk for videoen og snak om det med hinanden et par minutter, så vender vi tilbage til det. Massefylde består af ordet masse, som betyder noget med vægt, og fylde, som betyder noget med volumen. Det vil sige, det er altså et ord, som beskriver vægt per volumen for et stof. For eksempel så har vi massefylden af vand. Og massefylden af vand, den er 1 gram per kubikcentimeter. Det er det samme som 1 gram per milliliter. Hvis vi ganger med 1000 i tæller og nævner, så får vi en anden enhed, som hedder kilogram per liter. Og hvis vi ganger med 1000 igen i tæller og nævner, så får vi en enhed, som hedder kilogram per kubikmeter. Og det er SI-enheden for massefylde. Når vi snakker om at tabe noget ned i vand, så er det også meget relevant at snakke om den gamle græker Archimedes. Og Archimedes, han var en stor græker. Han levede før Kristi fødsel, og han var matematiker, han var fysiker, han var ingeniør, han var astronom, og han boede i den sicilianske by Syrakus. Og han slår ud på, hvad der sker, når man nedsænker et legeme i vand. Når man nedsænker et legeme i vand, så mister det legeme noget vægt. Og den vægt, det mister, det svarer til massen af det vand, som legemet fortrænger med sit volumen. Og det er illustreret her med et par figurer og en ligning, hvor vi ganger volumenet af legemet med massefylden af væsken, der bliver fortrængt. Lad os komme ud i båden. Nu tager vi på fisketur, og vi har 2 venner her, som er på fisketur, og de har taget nogle drikkevarer med. Det er den røde dåse, der ligger i bunden af båden. Så sker der desværre det, at den ene han taber drikkevaren med et plask ned i søen, og den synker til bunds. Og nu er spørgsmålet, hvad sker der? Hvad sker der med vandstanden i søen? Når man taber drikkevaren ud over rælingen, ned i søen, og den synker til bunds. Og der kan ske 1 ud af 3 ting. Enten så kan vandstanden stige, eller vandstanden kan forblive uændret, eller vandstanden kan falde. Sluk for videoen og snak med hinanden om, hvad I tror, der sker. Her har jeg lavet en lille demonstration af fisketuren. Som I kan se, så er der et 1 kilo lod i båden, og båden, den sejler her. Den består simpelthen af et låg til en plastkasse. Og den er nedsænket i vand, i en større plastkasse, som fungerer som søen. Lad os markere vandstanden. Nu har vi jo vores drikkevarer, eller vores 1 kilos lod, i båden, og vandstanden den er her. Nu vil jeg tage kiloet ud af båden. Vi ser, hvor vandstanden er. Kan vandstanden ses? Det kan den godt. Den er vandstanden her. Så nu taber vi kiloet ned i søen. Plask. Nu står kiloet på bunden af søen. Båden, den ligger der stadigvæk. Og nu markerer vi den nye vandstand. Den er her. Og vi kan tydeligt se,
at vandstanden er faldet. Nu har vi set på demonstrationsforsøget, hvad der skete, og vandstanden den faldt. Hvorfor? Hvorfor falder vandstanden? Hvad er forklaringen på den? Og forklaringen er den, at når loddet eller drikkevarerne ligger i båden, så fortrænger de det volumen, som svarer til den samme masse af vand, som loddet vejer. Men når loddet eller drikkevarerne falder ned i søen, så fortrænger den kun sit eget volumen. Det vil sige, at hvis massefylden af vand er mindre end massefylden af loddet, så vil loddet fortrænge mere vand, når den er i båden, end hvis den ligger i søen, og derfor så vil vandstanden falde, når loddet ryger ud af båden og ned i søen. Giver det mening? Prøv at slå for videoen igen og snak om det en gang til. Men nu er vi jo på fisketur, og nu er vi tørstige. Nu skal vi prøve at lave os selv en drink. Og vi vil lave os en drink med saftevand. Her har jeg et glas med vand, og nu hælder jeg saft i det, for at lave det om til saftevand. Og prøv at se, hvad der sker. I kan se, at saften den lægger sig i bunden af glasset. Det vil sige, at saften har en større massefylde end vandet. Det er tungere end vandet, og derfor lægger det sig i bunden. Og hvorfor er det det? Fordi saften er noget Ribena, og Ribena er fyldt med sukker. Så når man blander vand med sukker, så får man en væske, som har en større massefylde end vand. Og det kunne være interessant at undersøge, hvordan forskellige saftevand har forskellige massefylder, og hvad der sker med det, når man taber det ud af båden og ned i søen, mens man er på fisketur. Og jeg har netop lavet 2 gange saftevand. Jeg har blandet en Ribena Regular og en Ribena Light. Og hvis vi skal kigge på Ribena, så ser de sådan her ud. Regular, det er den uden sødestoffer, og Light, det er den med sødestoffer. Og I kan se, at der er næsten 3 gange mere sukker i almindelig Ribena i forhold til den med sødestoffer. Og jeg har blandet 140 ml i forholdet 3 til 11, og det vil sige, at i den ene har jeg det, der svarer til ca. 2 gram sukker, og i den anden har jeg det, der svarer til ca. 1 gram sukker. 0,7 gram. Nu tager vi dem og kaster ned i søen. Og jeg ved godt, hvad er hvad, men lad os nu sige, at vi ikke ved det. Og plask, der røg den ene ned i søen, og plask, der røg den anden ned i søen. Og den lægger sig herhenne. Lad os kigge på det fra siden. Og her kan vi tydeligt se, at der er forskel på, hvordan de opfører sig. Den ene Ribena saftevand synker til bunds og står på bunden sammen med 1 kilo loddet. Og den anden, den ligger oppe i toppen og svømmer rundt. Hvad nu, hvis man tager bare en dåse, som er lige så stor som dem, jeg har smidt i, som bare er fyldt med vand? Den lægger sig også op i toppen. Den lægger sig på en lidt anden måde, men man kan tydeligt se forskel på det Ribena, hvor der er mere sukker i. Det er den, der står hernede, i forhold til det Ribena, hvor der er mindre sukker i. Det vil sige, at hvis man taber det ud i søen, så skal man altså passe på, at man drikker light, hvis man skal kunne fiske den op igen. Som afslutning vil jeg gerne lige summere emnet drikkevarer til fisketur. Og man kan forestille sig, at man tager forskellige drikkevarer med på fisketur. Man kunne forestille sig, at man tager Ribena med. Man kunne forestille sig, at man tog Coca-Cola eller Coca-Cola Light. Eller man kunne forestille sig, at man tog øl med, en Royal Stout eller en Royal Classic alkoholfri. Og det er sådan med øl. Her har vi Royal Stout, 7,7 volumenprocent alkohol. Her har vi den alkoholfri med 0% alkohol. Når man blander vand og alkohol, så viser det sig også, at massefylden af den resulterende væske ændrer sig. Og jo mere væske
eller jo mere vand man blander med alkohol, jo mindre bliver det sammenblandede volumen. Det samme med sukker. Her har vi Coca-Colaerne. Så lad os nu se, hvad der sker, hvis vi tager dem med på fisketur og taber dem over ned i vandet. Først Coca-Cola. Den flyder. Så Coca-Cola Zero. Den flyder også. Selvom der er forskel på sukkeret, så flyder de begge to. Måske kan det være, at Zero flyder lidt højere end normal Coca-Cola. Det vil sige, det passer meget godt med, at der er mere sukker i den, der ligger lavere. Hvad så med, lad os tage Royal Stout med 7,7 vægtprocent. Sluderrøv. Volumenprocent alkohol. Den flyder også. Hvad med Classic, hvor der ikke er noget alkohol? Den skulle så have en lavere massefylde, altså flyde endnu bedre end Royal Stout. Den flyder også. Den flyder på hovedet. Lad os lige vende den om, så vi bedre kan sammenligne. De her to Royal Stouts. Ja. Kan man se forskel? De flyder nærmest lige meget. Det er svært at sige, om den ene flyder mere end den anden. Det er lidt lettere på Coca-Colaerne at se, at der er måske lidt forskel. Men den gode nyhed er, at lige meget hvad man tager med på fisketur, og hvis man kommer til at tabe det over bord nede i vandet, så flyder det hele, og så kan man jo bare fiske det op igen. Tak for opmærksomheden.